Så kommer vi til legetræning, eller hvad det hedder. Og min elever sidder der, og så skal jeg ret børn. Ja, det vidste jeg lige, som I ikke skulle gøre. Det skulle I ikke gøre. Det skal jeg heller gøre derinde. Ja, I skal heller ikke træde på den. Så går den i stykker. Så er meget dyr sådan en her. Køb den i Bilka. Det er bare sådan en højder. Nej, det er tæt på ellers. Det smarteste, man kan gøre, det er at lægge den anden ende her. Og så kan man gøre sådan her. Ja! Den var i vandet. Og så ser dommerne. Og der er svømkirken. Ja, hvad er det her? Jamen, er det ikke meningen, du skal ramme den der ting der? Jo, men jeg kan jo lige øve, så børnene kan se, hvad de skal gøre. Jamen, er det her interview bare for sjov, eller vil du vise os noget rigtigt noget? Jeg skal nok lige vise jer noget trylleri. Lige der. Det her på dem. Mika! Michael! Fortsat stille! Nå, kig godt efter. Jeg viser det kun en gang. Og ikke flere gange mere, så godt kigge på. Og lige noget, kan vi kigge på det? Jeg kan godt få lidt mere ræs her. Kan du snart ramme den der? Ja. Er det fordi, du ikke kan ramme den? Nej, jeg har prøvet i 20 år. Og jeg kunne ikke de første 6 år, men i går kunne jeg godt. Jamen, hvorfor kan du så ikke i dag? Ja, jeg har noget med mavesækken. Jeg har luft i maven. Jeg har ondt i maven. Puha! Fuck det her interview, det slutter fandme med nu. Nej. Fuck.